Alle Renault Talisman-motorer leveres med eco-tilstand og stop-and-start-systemet. Eco-tilstand er en funktion, som optimerer brændstofforbruget. Denne funktion aktiveres via knappen på midterkonsollen. Eco-kontrollampen tændes på instrumentpanelet for at bekræfte aktiveringen. Afhængigt af versionen findes der en række funktioner, der også kan hjælpe dig med at reducere brændstofforbruget. For eksempel omdrejningstælleren med en EcoZone. Kontrollampen for gearskifte. Og kørestilsindikatoren. Når motoren er slukket, viser trip-rapporten oplysninger om din seneste rejse. En samlet score gør det muligt at vurdere dine køreegenskaber, og du vil modtage råd til forbedringer. Systemet stoppende start aktiveres, når køretøjet starter. Meddelelsen stoppende start aktiveret vises i instrumentpanelet. Mens du kører, stopper systemet motoren, når køretøjet stopper. Og en advarselslampe vises konstant på instrumentbrættet for at advare om, at motoren er på standby. Denne funktion deaktiveres ved at trykke på kontakten på midterkonsollen. Tryk på den igen for at aktivere systemet igen.